på Sankt Peter, som hans private sekretær. Jeg skal passe på de små planeter, stillingen er ikke svær. Jeg har alting skrevet op i kartoteker, og alting skriver jeg på vers. Enten du er konge eller snedker, er jeg på jeres parti. Kom op til mig og få en stjerne, kom op til mig og sig hvordan man kan forklare selv den store bastian. Gør det, hvis du kan. Vi to skal finde guldens kerne. I hvert fald skal vi prøve på at fjerne os og nærme os det himmelblå, før end du skal gå. Jeg synes selv, jeg har fundet flere blåe skar på de ting, hvor mange mennesker søger trøst. Synes du det er snak, siger jeg kun farvel og tak. Kom igen, hvis du har lyst. Du igen er tanket om, men tænker du dig blot en lille smule, så